Halløj, og velkommen til. Jeg har endelig fået mit Daredevil skin. Det har jeg godt nok brokket mig meget over. Og det er så stort nok, fordi de lod early access. Det er pænt meget ikke early access. Det er ikke engang i shoppen mere. Det har været der bare der et par dage, og så er det væk, og nu er jeg så fået skinnet. Men jeg har fået det. Det er fint nok. Det er ikke sådan vand det fedeste, men det kunne fedt at have det sådan lidt før eller andre. Men ja. Ja, det laver jeg lidt mere i Skybase. Og den her gang, der fungerede det faktisk. Vi vandt på en Skybase, hvor det kommer så mere tilbage. Og det har vi bare... Ja, vi har prøvet meget på det. Jeg lavede en anden video med det, hvor vi også... Vi vandt et par games, men det var ikke på samme måde. Vi vandt ikke sådan op på Skybase. Vi lavede Skybase, og man failede lidt. Så det var dejligt, forløsende. Og se mig... Det har ikke lige... Ja, det ved ikke, om I ved. Rifts, de er blevet buffet. Så når man tager en Rift som zombie, eller bare generelt som spiller, så spawner man sådan 10 builds, eller sådan noget, ovenover build limit. Så det er nemt at lande på en Skybase. Det var også svært før, for der skulle man være lige på... lige ovenover, altså billedet skulle være lige ovenover riften, før man landte op. Så det blev buffet, så det gjorde det sværere. Vi troede ikke rigtigt, det kunne lade sig gøre. Men det gjorde det. Så ja, lad os komme i gang. Det var på tide, hva'? Finally! Wait, jeg skiftede til creative. Oh my god. Battle Lab. Hvad er det så for noget hacks, I snakker om? Så der er åbenbart en 5 dage gammel bug, der kan du fikse nu. Ja. Man kan hoppe ind i en lastbil, og så er man åbenbart ud af lastbilen, og så er man synlig i resten af gamet. Som zombie, eller som spiller? Spiller. Ja, okay. Så du kan skyde folk. Det lyder lækkert. Og man behøver ikke have nogen brain overhovedet for at bruge buggen. Løber en der, og der løber en der. Der er en på mig. Kæft, det her thermal slick, det er jo mega godt egentlig, sådan på afstand. Man kan virkelig nemt se folk. Jeg har nok et 2 første års varme. Kommer. Jeg har ikke kost. Jeg har ikke en kost. Der var kun 2, jo. Kunne! Jeg prøver. Der kunne. Jeg har speed. Det kan godt være, jeg kom væk. Den lige røg. Jeg kan ikke undgå at nakke den her. Jeg nakker den ene. De andre, de fulgte ikke med. Men er der med der stormen der, ikke? Ja. Yeah. Jeg går ud fra det, uanset hvad, bare du dør. Okay, så kommer du bare ind i zonen, eller hvad? Ja. Nej, jeg tror, man spawner, men ikke der, hvor det er. Det er jeg synes, jeg spawnede længere ind i zonen på et tidspunkt, hvis zonepartet ikke over. Fuck. Der er... Hvorfor er der folk her nu? Der er en bil med mig. I ser mig ikke. I kører bare ved. Ja. Der er tønder. Den tager jeg bare. Okay, jeg gik, kom lige forbi Iron Man's Unibeam. Den tager jeg da bare lige med. Hey, joinkies. Ja, den ligger der bare der fint på jorden. Men der er kun 8 ghosts. 7 ghosts. 9. Ej, det er altså okay, når vi er 3. Jeg kan 50 ud på en. Oh my fucking god. Altså, der er så mange med sniper. De sidder og healer. Snappet lige 110. Nej, oh my god, 0,1. Ja, det var virkelig... De fik nok deres rest. Ja. Healing, hvem skal du have 2 floppers? Jeg skal heal. Begge 2 her. Jeg smadrer alle deres spil. Nice. Vi skal... Bare have deres mats, og så væk. Zone er kommet på et ret godt tidspunkt. Ja. Jeg tror også, jeg indhenter zonen her. Snart kommer han til at klikke for... det bliver pres. Det er der med, der. Thank you. Prøv at smadre rampen. Det er forhåbentlig løgn. Når han det? Det finder vi ud af lige om lidt. Det gør han. Han fik den. Nej, det er løgn. Er det splittet? Ja. Hvor langt ned? Jeg har ikke noget. Jo. Altså sådan, det var vores første ramme, han splittede. Han gik ud af dødstorm på den. Nå, okay. Ja, han er oppe hos os nu. Ja, jeg er gået ned. Han er død. Det er en anden spiller, der. Han er oppe på? En på mig. En helt oppe. Ham er helt oppe og løbe. Jeg ved ikke, om... Ham der var helt overbeskadet, jeg er 180, så han står med 20 HP, jeg skal ikke. Han død. Var det væk to? Det var en gul RPG. Ja, du det sagde. Ja. Vi kommer ned. Det er kun os tilbage. Det er kun os. Vi skal prøve at se, om vi kan holde os. Ah, der kan jeg ikke få ham. Det kan jeg ikke lige på mig nu. Okay, det er kun dig, der har mat, så ja, du skal op. Ja, jeg får bare på. Ja, men så må man have dig ikke mere. Jeg er død. De vil bare gerne have mig, jeg kan ikke få lov til at... Nej, de får mig, men det er mere okay. Jeg tænker, jeg skal ikke skyde dem, men det kunne ikke rigtig... Ja. Måske hvis altså, de kan lande på den her rape. Altså, uendelig mange gange. Ja, det er også det. Opsætter sig, det er mig, der er her. Nå, ja, okay. Ja, de er gået ned igen. Nå, ja. Never mind them. Jeg har headshotet den ene af dem. Den ene er ved igen. Det er bare lander nok den. Ja, det tror jeg er nødt til. Det er mig, Bimse. Det er mig. Hollywood!
Han healede lige ham der. Det er mig, der hopper. Au. Oh, ham den anden stod nemlig stille, så jeg tænkte, der er no way, han står stille. Oh. Altså, jeg tror næsten, det er umuligt at sky, hvis når det er sat rift limit op. Ja. Vi var for slow. Han er ikke usynlig på din skærm. Ja, han gik der død for det. Nå, på den måde. Jamen, synes ham der bare suicide for at ødelægge Raymond. Han synes også bare en fucking kund. True. Jeg fik to kuste tidligere i dag af den her. Så man kan godt. Nå, men de ender raiden. Jeg har stadig sat raiden ned, ja. Jamen, det kan vi godt blive. Hvor mange fik du i din kund? Ja, jeg kan først lige lande, når jeg tog din kist først. Der er tre derhenne. En. En. To. Godt. Okay. Let's go. Så I skulle lige sætte blæmmer. Holy! Det var ikke en bot. Nå. Jeg troede, du var den sidste bot hen på mig. Kom op. Jeg har ikke nogen shotgun, bare det er box. Du er så lort, mate! Han er også en cheater. Kæft noget aim, jeg har der, hva'? Det er godt, at vi skal ind igennem Doom, så vi kan få kills der, og så bare hurtigt wrist hand mod Stark. Ja, der er big shield med her. Så skal vi bare væk redaktørerne. Ja, der er en sniper. Ja, der er ret mange ghosts. Skal vi bare spørge dem? Ja, væk. Okay. 19 ghosts. Ja. Yeah. Det var ikke dumme kills, der der. Lækkert airdrop. Ja, det kunne jeg godt bruge. Byg, det er lækkert. Der er lige en anden, der bygger jeres stok. God tur. Nej. Der er simpelthen rød connection. Okay, jeg har 1000 maps. Jeg vil sweepet. Det blev sweepet af vores kvistet. Nåååå. Wow. Herre Kønne. Der er hun, der skyder mig ned, tror jeg. Jeg blev skudt ned den gang. Og min kvist, den når lige... Ui, her. Det var lige ved på rigtig. Stark under mig, der skyder dig ned. Han er ramt 100. Der kommer en Iron Man med os. Der er en hernede med 1 HP. Han har 18 HP. Oh my god. Jeg ramte ham for halv. Jeg er på dig. Ja, du. Ja. Der er en enemy over på tårnet, det stikker jeg. Ja. Fire død for mig. Åh, men det var dig. Det er mig. Sorry. Yes, okay. Jeg tror så generelt bare, når der er i ghost, de skal holde jer væk fra den spiller, der er i ghost. Fordi man når ikke noget cue til, hvem der er. Nej, men der ikke kalder den hele vejen hen, hvem der er ikke. Ja, du ved det der lille hus, der er nede i Weeping. Det der under airdroppet. Ah, ja. Det der begge deres spillere. En inden for airdroppet. Det er væk, tror jeg, du vil. Over bag træet. Over sydvest. Det er mig, der er bag dig. De står og gemmer sig begge to i den, der er sådan en brick build. Og den der brick build, der er tre lige foran den. Der står der to bagved. Ham den anden er venstre. Nice. Sidste mand er... oppe i luften. What? Han tager en rift, sikkert. Nej, han er her. Det er fordi, jeg troede, det her var zonen. Han er FK. Nå. Han er crazy. Han går baglæns. Åh nej. Du har vundet. Han kommer op mod dig, FK nu. Han moonwalk op til dig, eller hvad? Ja. Nej, vent. Åh, det var mig. Det var altså smuk snipe. Det var ikke dumt. Nej. Jeg håber, det var godt. Ja, det var træls med at dykke. jeg synes, jeg var god. Okay, cool. Fuck, jeg hader at skulle aim mod de der. De er så, de er virkelig svære at trace. Dårlige, men de er sindssygt hurtige. Jeg tror, en tag havde været rigtig, rigtig dejlig mod dem. Ja. Ja, fordi combat'en er sådan der for lille lame, ikke? Jo, nemlig. Taggen den spreader ret meget. Walk in dårlig. The park. Godt, hvor gemmer I jer? Jeg ramte en 9, jeg ramte en 9, jeg ramte en 9, jeg ramte en 9, 9, 9, 9, 9, 9. Knocked. 9, 9. Kunne! Der er det. Er det lov, hvor mange 9'er jeg har? Det var ret mange 9'er. Hvad satan, sådan de gamle herfra? Appeal i smoothie. Skulle den gå i sendes, eller lige få et kill med godt på? What? Ej, det er ikke måden, man har lyst til at gå ud på. Ej, det er det sgu ikke. Okay. Det var en dårlig instrument, jeg har taget nu. Så tog man en racer her, lige hernede. Så tog man en vækker racer. Nå, jeg ved ingen. Og en spøgelse. Hvad er det?
Nice. Ja, ja, ja. Og min bil. Jeg er ude at cruise. Nok Master 5. Der er et spøgelse ved mig. Ja, jeg går også på det. Du ved ikke? Ja, min neck kleiner. Ja, der kommer to ghosts. Jeg løber. Åh, vi kunne godt bruge noget tog. Hey, der er nogen, der lige har bygget op derovre. Kig, vend jer lige om. Er der mange på mig? Ja, det er der, det er der. Okay, jeg får et tæsk. Vi skal nok lige have blokeret man, når vi bygger op af, så. Bare tage kysten, hvis der er. Jamen, det bliver jeg nødt til. Har du det, Bimse? Ja, jeg skal bare ikke blive spiset af, Bimse. Nej. Det gør vi, når så skal vi ned til at bruge den. Vi er oppe i der. Ja. Puh. Vi kører op i den. Yep. Er du død? Nej, nice. Klot. This is the one. Det kunne godt faktisk ligne det, ja. Jeg tror ikke, jeg når med jer. Jeg er nødt til at lave min egen vej. Jeg tror, jeg koster for min ramme over jeres. Nej, det er kun os. Ho. Let's go. Yeah, zombies. Hvad har vi af vores hele? Det er perfekt, det her. Jo, kul, jeg har kul. Fem kål. Fem er kål. Ja, vi har vundet. Nej. Let's go. Fem sæt, det er lidt... Du skal ikke jænge. Hvor er det nemt. Fem sæt. Hvis der lander en herovre, så skyder I den ikke, fordi så flyver vi alle sammen til månen. Spille noget koldt. Jeg skulle lige... Ja. Det er jo rigtig galt. Jeg skulle lige til at trykke outro-run i stedet for. Der var jeg løbet over. Adler. Jeg er klar. Bottle flip. Lander ja, den. Ja, jeg skulle lige til det. Men det er vand. Og så alligevel ikke. Den når at dø inden. Den når at springe inden, jeg kan se den forsvinde. De har bare smadret alt der. Når du sindssygt. Fuck, der ligger meget. Det er samme rift. Kan jeg lande her? Det kan jeg ikke. Du. Eat. Okay, fuck du højt op over. Jamen det er det, altså det er så nemt at lande på de her baser nu. Jeg skal bare hernemme at rotere med nu, altså man kommer virkelig, virkelig langt. Vi begynder at skyde folk dernede. Synes jeg er nogen, der... Jo, det kan vi så godt. Bare lige for at få lidt access. Kæft, de har smadret hele agency, som ikke har agency mere, men ruins. Han har ramt 24. Han går bare ind og spiser igen. Grådig svin. Der er nok match nok til fuld løb resten. Okay, det er sådan lidt skidt, hvis den lander inde på agency, for så tror jeg, de har mad nok til at vinde. Nej, ja, ja. De tager den! Nej, de tager den. Men de kunne. Den... De kan ikke nå hos her. Han er så... Den forsvandt! Gæm dig. Gæm... Skal finde ny rift. Gæm... Rift den. Hvor? På danger. Ah! Han tog den. Kig op, kunne. Ah, jamen for... Noget. Okay. Skal finde ny rift igen. Nej, jeg når den! Nej, jeg når den lige præcis ikke! Nej. Er der ikke nogen? Ikke lige nu, nej. Nej, det du må lige holde dig lige. Fuck, for jeg har 12 efter mig! Jamen, er det en rift, den? Nej, det er en upgrade station. 5-7. Der er en, der døde i stormen. Sådan. 5-7. Oh my god, der er mange nede på. Den der rift, den forsvandt bare. Han tog den, og så forsvandt den. Fuck, man, der er mange. Jeg kunne ikke undgå at miste, at jeg var skudt ned af dem der. Bimse is now a shadow. Jeg tager stadig på at vinde dem der. Ja, det gør jeg. De har også fået helt spændt ned i forhold til. Bimse, kan du gå ned? Jamen, jeg slår ham en gang. Op. Du rammer mig, gjorde det, jo det gør du. Det vil jeg gøre. Kønne, skal vi lige likvidere ham? Han kommer til at gøre noget dumt ved os. Hvad? Så må du være ordentlig. Så må du være ordentlig, ja. Jeg får lige first kill i matchen. For at nakke Bimse gamen. Kønne. Det skal sgu da fejres, det skal da... Hvor fanden er min... jeg har ikke noget high five. Det er... Den er også fint. Nej, jeg kan ikke finde ud af... Hvor fanden er emotes? Der. Hvorfor er den ikke bare starter på? Yeah. Sådan, Bimse. Yeah. Jeg spiller ikke til at kønne. Nej, det ved jeg ikke, om jeg har det godt med. Fuck, jeg håber, I saber. Det gør vi også. Der var den. Hvis der kommer en rift mere, så er det fuck. Det er til Bimse, det må man godt. Og bare toget, altså. Åh, Thermal Candy har været godt lige nu. Ja,
Jeg fik en. Snipe. Nu er dabt. Så kan du lære det. Det var ikke ham, der kodede. Jeg er en tredje plads. Jeg har kodet. Kom igen, Bimse. Jeg håber på, at vi kan match nok, tror jeg. Det eller har vi. Bare, hvor du spawner en risk. Det kan jeg sige, at kønnen har 2.000. Så. Ja, det har jeg kan... har også over 1.000. Hvordan? Jeg er fandme lang til at få sådan en sniperskud og ramme jorden. Ja. Ja, de bevæger sig så hurtigt. Det er nok svært at calculate den. Det ser ud til, at der ikke er nogen rifts. Det ser lovende uden til videre, så jeg bliver også ved med at tagge dem, og jeg tror ikke, der er mere mad. Jeg fik en mere. Oh my god, Kune, du er en snippergud. Vi satte på, at der kommer nogle rifts. Ja, og men også godt, der er jo kun 8 nu. Ja. Altså, så må vi jo lige kunne klotche, selv med true. Rift. True. Okay, så hun kommer til at være til at blive med, at jeg næsten ikke kan mis. Okay, Kune, prøv at sigte ind. Sigt ind. Ham der. Skyd lige der. Der er det, står FK. Han har bare stået der så længe bare stille. Åh, oh. Ja, jeg smadrer ham ud i zonen, jo. Ja, det røg i zonen. Han er lige nede 4, men nej, fandme den. Klap, lige får en bump mere her nu. Nej, nej, I skal vinde på healoffen. I skal jo flere. Okay, vi skyder ikke mere. Vi skal da lave spooky town der derinde. Ja. Heisen har der ikke meget plads. Nej. Nå, så hvem? jeg skal være inde i den her, jo. Jeg skal, nej, jeg nu er det sej. Du mister liv, Kyssel. Det ser jeg godt. Ed, Kune. Sådan! det var dejligt. It worked! Finally! Det var godt det første. That's the game! Simpelthen. Efter de satte den højde op, altså. Oh my god. Ja, men det virker som om simpelthen, den, altså det med, at de kommer højere op, der er færre rifts, end der var før, føler jeg. Ja, især i de sidste sæsoner også, ja. Bedre de åbenbart slet ikke. Ja, nemlig. Men bare det der med, at det rent faktisk skulle være ghostnet og vandt, det var det her game. Ja. Fordi dem har der ikke været mange af. Nope. Nå, okay.